Jenny, jamen, hvad tænker du? Findes der en noget af det samme? Vi har ikke en tandhjul. Hvis man har en stor barn, og til gengæld måske ikke har så meget for det, så er det godt at få lidt fylde i bunden også, så det skaber lidt harmoni mellem at få en stor barm og en lille talje og en stor hofte. Det må gerne være med symmetrien igennem. Så nu holder den lige lidt ind, ligesom vi kommer til at sidde. Hvad tænker du så? Jamen, jeg synes, den er flot. Jeg synes, den er meget pænere end det.